Er vi taget med? Vi skal ud over kanten, der er plads. Skal vi have nogen hvordan de har tænkt sig at ændre på? Prøv at høre, defensivt. Vi har så meget på højre side. Vi skår. Hvor er du henne? Hans Poppel kommer til at stå lige kendt langt frem på. Så han kommer til at vende om. Og vær lige ryggen her. Så skal vi bare lige have humør på derinde og lyd på. Kom nu, dreng. 30 minutter endnu, mand. Vi kan lige nå ud i. Spil fodbold. Når I bliver presset ned, spil bolden ud af, hvor der er plads. Og vi ikke spil den ind i centrum, hvor der er mange mennesker. Ud på kanten. Ro på det, vi kan sagtens vanske. Vi kører med en, vi går op og laver to. Han løber fra ham hver gang. Han løber fra ham hver gang. Han kører forbi deres max hver gang. Så futte til øjne. Kom nu, man. Kom nu, vi skal også huske op. Så gælder ro. Gælder ro. Gælder ro. Maja. Gælder ro. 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 Gælder ro.